producere. Vi prøver at snakke lidt højt, for der er rigtig meget copyright på. Og bussemanden har vi med her i dag. Han har fået hue på, for hans varmeapparat virker overhovedet ikke. Det er pisse koldt, faktisk. Den her bus, den er holdt sammen med tro, håb og drømme. Ja, og gaffe. Rigtig meget gaffe. Vi har specialklassen med i dag her. Ja, tja. Og de kører pornostemning med rødt lys. Det er så prøver vi lige at se, om vi har taget den rigtige vej, eller om Nico, kan du gå der, Rio? Det ved jeg ikke, men der er det der, hvor man holder bare på. Okay, vi er bare ikke for høje. Stærk. Der er rumbogardiner og red light. For satan, der ikke ved. Nede i tænken, der skal man dykke, når man kommer rundt. Øj, den er lav der. Ja, jeg sidder og tyder på, at kommer. Øj. Og der kommer en bus der, han ved. Du er ikke højere end ham. Nå jo, du er tavserrasen. Ja, jeg er højere end ham. For helvede. Ja, kollega. Okay, så det her. Og så ved trappet, at vi er landet. Så er det ud af antabussen. Og ja, i dag der skal vi så til træf, eller Rico har inviteret til noget træf her i Køge P-hus. Jeg ved ikke, om det er slut, eller vi er det forkerte sted, men der er fandme ikke nogen biler. Ja. Rico har mig inviteret til træf med biler, eller hvad? Hvor fanden er folk hen? Måske er det helt nede i bunden, Mikkel. Vi tager elevator. Jeg går ikke mere. Jeg går. Skal ikke stå på en klisterminister. Det var lidt bedre. Det må være nede i kælderen. Jeg tror sgu, at Jannik han er landet her. Han har jo købt sådan en ny Mitsu. Han tjener jo krænke sveder. Kom nu. Det er fandme en fed bil, Tamsen har købt, hva'? Kommer bare til mænd. Er det en booster-junkie, du har der? Ja, det er det. Lige købt på tanken. Hvorfor er det, at du promoverer dem så meget, når vi ikke får nogen penge af dem? Jeg får fucking mange penge af dem. Hvorfor har du ikke sagt det til mig? Det er mig, der har boost. Sådan er det. Og heldet. Og her der kan I se, man skulle virkelig meget været begyndt at sælge klistermærker, Stone Island, Louis Vuitton og den helt lede store guldkæde. Men I skal huske, at alt er leaset. Den vejer ikke en skid. Nej, den er leaset. Det kan man ikke sige, fordi på Twitch-videoen, ikke? Der kæden, den står sådan her, og den guld, der hænger bare lige ned. Der er G-kræfter. Og Danmarks langsomste varevogn er kommet. Det er bare sådan en Golf 7 R-motor. Helt stak. Dagfyr! Tror du, den er leaset, Rico? Ja, det tror jeg, det er alle Mercedes'er. Det er lidt ked af, at du ikke har sådan en sej lånbil, hva'? Ja, jeg er lidt træt af det, faktisk. Hvorfor er den der manifold så krøllet, Rico? Fordi det er fucking sejt. Fordi den er for Sverige. Fordi den er fucking hurtig. Hvad er det, vi har med at gøre her? Hvis vi læner os hernede, så ser den der lidt sværere ud, end den plejer, gør den, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Det er bare køleren, der er tættere på. Det er der, han er forkortet. Den er slet ikke sådan anden der. Så hvis Vlado, han ser med, så det er sådan her. Og det bliver sådan her. Er det tarmene fra en død svensker, det der? Ja, det ligner sådan tarmene fra en gal svensker, der trukker ud af røvhullet, smidt ned i motoren af en Saab. Puh, ja. Puh, ja. Og der er lige skiftet rem på den også. Der er helt straf og gal i, som først gik. Ej, det er fedt. Ja, der er sikring her til død og ødelæggelse. Det er meget vigtigt, den er på. Første klasses mekanikerhåndarbejde her, skulle jeg til at sige. Ja, ja. Ej, det er sgu sejt. Det er det, altså. Nu skal du ikke finde noget på oliespil. Vi zoomer lige her. Nej, vi zoomer lige ud igen. Ja. Det er ikke godt til os. Ej, jeg synes det. Og så Rico, han er lige så badass som dig, han har ikke nummerplade på. Det er fordi, jeg tabte min. Jeg er sgu ikke sej. Er den beskidt, eller er det folie, Rico? Det er betonfarve. Er det betonfarve? For helvede, Rico. Det er ikke folie. Det er sejt. Det er sejt, det der. Vil du kunne lave noget i butikken, og så lige sådan ud? Ja, bare kom. Så hvis I ønsker en rigtig beskidt bil, ligesom den her, så ring til Rico, han laver nok, folie. Skal jeg nok køre en tur ind. Og det er jo hen over forruden også, Rico. Det skal du også lave. Okay.
og jeg får lige 5 med, det er gennemført. Hvordan ender han med sådan en bil? Bare at parkere den i sin firma. Er det noget, du får renset af dem, eller hvad? Jo, så den skal omlokeres. Ej. Nå. Altså, sidder det fast, det der? Yes. Må man... Det er forsikringsskade, ikke? Du skal ikke røre den. Du skal røre jo. Du skal ikke røre en rude. Smager en rude. Det er forsikringen. Hvorfor fanden... har det bare ætset i lakken? Det sidder fast. Jeg kører en halvanden uler herhen. Der er ikke noget, vi hører ned. Du er heller ikke i regnvejr. Hvad siger du til det? Jeg er i chok. Jeg kan godt køre ind i den med bussen, hvis der er... lige for dækket. Okay, det er vandet bliver blå. Ja, ja. Det er jo helt galt, det der. Det er sejt. Set i dag, og så med 13 IS. IS. For helvede. Det er fucking sang. Og en spoiler, der bare siger, go to hell. Det er godt ligge det. Der er ikke nogen, der opdager, at du har jakket det med bussen. Hvad hedder det? Tak for i dag, og tak fordi I så med. Husk at subscribe og like til kanalen. Den 9. december, hvad der sker der? Der holder vi et juletræf, så vi synes, I skal proppe alle jeres rensdyr og lyskæder på jeres biler, og så kom forbi Holbæk til en super fed aften. Siger det bare, der er hjernedød præmie til ham, der har flotteste julebil. Skyt!